Hvad fanden, dreng? Okay, har du et svær, Gunn? Vi flækker ham, vi flækker ham, fucking flækker ham! Fuck dig! Hvad? Lad ham lige forklare. Hvad fuck, er du en forræder? Nej, det er ikke som det ser ud, Brian, det lover jeg dig. Det lover jeg dig, men prøv lige, Freak, kan du ikke lige forklare? Giv mig nu lige en, hvad mener du, Gunn? Hvorfor? Hvorfor råber du Gunn? Det er Gunn, far, det der. Gunn, er det dig? Nej, jeg hedder Døger Dennis. Prøv at være, du har noget, du skal forklare, eller så smadrer jeg dit ansigt. Jeg har en pickaxe, så jeg er ikke bange for at bruge den. Giv mig nu lige en chance. Okay, lad os nu lige alle sammen sætte os ned, sæt jer ned, og så skal jeg nok forklare. Okay, nu skal jeg høre her, drenge. Jeg ved godt, det kommer til at virke virkelig underligt, Dennis, eller Gunn. Gunn, er det dig? Jeg hedder Døger Dennis. Jeg havde ikke at tale om. Okay. Det kommer til at lyde rigtig mærkeligt det her, men Molle han er, altså jeg har jo forklaret Molle hvad der er sket og sådan noget, og det er også derfor Molle han har haft det godt, har du ikke Molle? Altså du har haft det godt hernede. Ja, efter du bankede mig, så har jeg da fået det. Du har ikke, ja, det har vi snakket om, Molle, det kunne vi jo ikke undgå. Ja, jamen jeg ved det godt, men jo, jeg har haft det godt. Ja, okay, kort sagt, Molle har været hernede i den gamle hospitalsløg. I, jamen, hvor langt, du har snart været hernede i 14 dage, og altså, det kunne ikke undgås, vi var nødt til at banke ham, fordi at jeg havde fået en ordre om at dræbe Molle, for ham slået ihjel. Og derfor så tror chefen også... Vent, hvem har givet dig en ordre? Hvem er chefen? Ja, jeg ved godt, I ved ikke, hvem chefen er, men der er en chef, og chefen, han har givet mig ordren. Alt til sin tid, Brian, du skal nok få det forklaret, okay? Okay. Chefen har givet mig ordre om at slå Molle ihjel, og også dig. Ikke med det samme, men sådan så, du ved, så der ikke er nogen mistanke om, at der har været, hvad hedder sådan noget, foul play. Men hvorfor? Det er svært at forklare, men lad os gå tilbage til den gang. Altså, Gunn, du bliver nødt til at være ærlig for mig nu. Er det Gunn? Er det dig, Gunn? Bare sig det. Hvordan er du overhovedet? Jeg kan godt sige det, Gunn. Hvorfor er du ikke død? Jeg så dig jo være... Bare sig det. Han er okay, Gunn. Altså, jeg er ikke død. Jeg kan godt høre, jeg kan høre, I står og... Det er mig, der er Gunn. Er det dig? Altså, det kan jo ikke være dig. Du er død. Jeg har Søren, han... I bliver nødt til at være ærlig for mig nu. Vi snød dig, Freak. Okay. Hvad mener du? Søren, han... Du er jo død, du ligger begravet nu, ude i fængselsgården. Ja, det der kan jeg nok være behjælpelig med en forklaring. Der var en gut, der rendte rundt nede i B, også bare i underhylder, ligesom Gunn. Og så fik vi så Kasper til at slå ham ihjel, og smadrede hans ansigt så meget, man ikke kunne genkende ham. Kasper er jo ikke død. Hvad? Ja, han faldt ned i elevatorskakten, da vi prøvede at komme herned. Altså Kasper, ham der, din ja, ham der fik os ind at sidde, ja. Min ham mor. Hos, ham og ham Bobbas ven der, eller hvad? Ja, alles ven. Men bare roligt, vi har alle sammen været i dyb sovs, så det bør sikkert være det, for at sige. Sovs? Ja, det er sov, mener han, mener sov. Hold nu kæft, han var pisseirriterende lige med. Det er også kæft. Han var nemlig pisseirriterende. Jeg er så forvirret. Hør nu, stil dig nu, hør nu efter. Ja. Gunn, jeg er glad for, at du er i live, altså det er jo ikke engang, det har aldrig været min mening at slå dig ihjel. Det er aldrig. Det er jo chefen, det er chefens værk, det hele. Var det ikke dig, der puttede mig i vandlås? Jo, men jeg gjorde det for dit eget bedste, Gunn. Ellers så, han gav mig ordre til at slå dig ihjel. Jeg var nødt til at skaffe dig af vejen, indtil jeg var klar til min plan. Jeg er ked af, at der er gået alle de her år, men jeg har ikke kunne gøre noget før nu. 67, Freak! Ja. Det gik 67 år! Ja, altså... Det er da bedre end at dø, Gunn, er det ikke? De første 40, der gik det også fint nok, men... Ej, det ved jeg ikke, Molle. Kan du ikke huske, hvornår du lugtede det ned? Jo, ja, okay, ja, du siger noget. Det er også lige meget, Gunn. Jeg ved, sket ikke. Lad os nu lige... Det er jo sådan, at det er, ikke? Det er godt, du er live. Vi er glade. Vær lidt... det er godt. Sig da, vi bror. Hvad sker der? Jeg tilgiver dig, Freak. Ja, tak. Okay, ja, det er fint. Tak for det. Det er også godt nok. Men lad os nu lige fokusere på det vigtige her. Jeg vil meget gerne sætte jer ind i det, men det er en smule kringlet at forklare det hele. Molle har jo, som jeg siger, har jo fået at vide, hvad det hele handler om. Men det hele, og jeg forstår på jer, at Gunn også har snakket om hvad der er sket før i tiden. Ja, dengang, han har fortalt. Gunn og jeg. Han har fortalt lidt, ja. Okay.
Men efter Gun, efter du var blevet indspærret der, så troede jeg jo stadig, at det var min vej til rigdom og succes, og at chefen kunne hjælpe mig. Og jeg var jo ung og dum, præcis som du var, og troede på alt, han sagde, og altså, jeg er så ked af alt det, der er sket. Men altså, det gik også hurtigt op for mig, altså, det var ikke mange år, jeg var der før, det gik op for mig, at hvad der var, der skete, og alle de ting, som chefen bad os gøre, og vagterne, og alle de ting, at vi har gjort mod fanger, der nærmest var uskyldige, og nogle af dem var også uskyldige. Hvad? Ja, og de metoder blev også for meget for mig, og altså, jeg blev tvunget til ting, jeg ikke har lyst til at gøre, og jeg fortryder det nu, og jeg vil gerne råde bod på det. Og derfor så har jeg også brug for jeres hjælp, som jeg siger til Molle. Det, du har fortrudt af, det er for eksempel at stikke fingrene op i numsken på nogen. Hvor har du gjort det? Det har jeg aldrig gjort. Har du gjort det? Det har der aldrig været en... Nå, men det kunne bare være det værste, jeg kunne tænke mig, at nogen kunne fortryde igen. Ja, nej, det er ikke lige... Det, men det, jeg har fortrudt, jeg har gjort det på gangen. Nu var vi snakket. Nu hvor vi ligesom er i gang med sådan at bekende, så... Men det er også det, når man tænker på det værste, man kunne fortryde, at det var nogen, der havde gjort med nogen. Det, jeg tror, han har stukket en finger op i nogen. Det har vi alle sammen gjort. Hold nu din kæft, Gun. Stopper du. Faktum er, chefen har truet mig, okay? Og han har noget på mig. Det er lige meget, hvad det er, men chefen har noget på mig. Jeg kan ikke bare gå ud og afsløre ham. Og det var det, jeg ville dengang, men han... Ja, det fik han jo så sat en stopper på. Og ja, jeg har ikke lyst til at snakke om det lige nu. Kan vi hjælpe dig på en eller anden måde? Ja, det er jo det, Molle og jeg har været hernede. Vi har faktisk sat et kontor op hernede, men... fordi igennem tiden har jeg indsamlet en masse dokumenter for forhåbentlig at kunne bevise, at han er skyldig, og jeg har en masse optegnelser af forskellige ting, der er blevet solgt i fængslet og ført ind i fængslet. Men det hele er en stor narkooperation herinde. Jamen, må jeg lige stille dig, og det her, det kommer til at lyde mærkeligt, fordi det handler overhovedet ikke om det, du lige har fortalt, men må jeg spørge, hvordan fanden kom du herned før os, egentlig? Jamen... Han har 100% haft en finger op i røven på en. Jamen, der er jo en gang hernede, eller ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, men der er jo en gang lige her omme bag røven med trappen. Jeg har en hemmelig gang fra mit kontor. Okay. Den gamle hospital for, den er jo sat i stand af... Jamen, det giver mening. Jeg tror... Ja, okay. I kommer fra den gamle lukkede del. Jeg ved ikke engang, hvad er i overhovedet... Det er under... Dengang du kom ind i vores celle her for ikke så længe siden, Der havde vi faktisk lige lavet hul, og det var der Kasper, han var faldet ned i den elevatorskakt. Den elevatorskakt er lige under vores tv, åbenbart. Okay. Det er faktisk fint nok, det passer rigtig godt, fordi der var fandme ikke lang tid, til vi havde tænkt os at indvilge i planen alligevel. Ej, jeg er fandme glad for at se jer, gutter. Det er sgu. Ja, de måde, ja, det er også, men vi må lige... Vi har travlt. Okay. Som siger, så var jeg tvunget til at arbejde i fængsel og følge chefens ordre til mere eller mindre punkt og prikke, uanset hvad han sagde til mig. Og altså, og da I slap ud, så gik det altså virkelig ned ad bak for mig og hans forhold der, fordi at før i tiden, så har jeg jo kunne opretholde lov og orden, men I var jo ligesom de her to højt profilerede fanger, som bare slap ud, og chefen var bange for, at hans hemmelighed sammen med jer også var sluppet ud, og I ville fortælle pressen om det, og det ville komme ud, og det var også derfor, at vi var nødt til at fange en igen. Ja, okay. Fordi det skal aldrig være nogen hemmelighed, at jeg har jo ikke fortjent så lang en straf, som I har fået. Ej, det. Men vi var nødt til, at jeg fik bare at vide, at I skulle neutralisere os, og det har været planen hele tiden, at I skulle være inde i fængslet her og dø herinde. Ja. Bare på tragisk vis blive myrdet, ligesom Molle, hvor vi var nødt til at... Så i rapporten står der jo, at han gjorde modstand, så vagterne var nødt til at slå ham. Og chefen tror, han er død. Det er derfor, han er skjult hernede, ikke? Okay. Okay, det giver mening. Jeg ved godt, det hele er forvirrende, men det hele er en stor narkooperation hernede. Chefen står for det hele, altså distributionen af narko hernede. Altså, I har fået Molles brev og sådan lidt. Jeg har hjulpet jer lidt, det ved ikke, om I har lagt mærke til, måske. Okay, men vent lige lidt. Lad mig lige prøve at forstå det her. Hvorfor sendte du ikke, altså, det brev der, hvorfor sendte du ikke bare, altså, hvorfor gav du mig ikke bare brevet? Jeg kan jo ikke blive set overlevere noget til overhovedet, og chefen har spioner ud over det hele. Det er slet ikke alle vagterne, som svarer under mig. Men var du virkelig nødt til at klæde dig ud som Frederik? Come on.
Jamen, Brian, du kan godt grine af det her, men det er fordi, du ikke ved, hvor meget alvor det er. Men det vil du snart få at se. Tro mig, det vil du snart få at se. Ja, okay. Altså, så vidt som jeg har hørt, Brian, så ham chefen, ham fucker du altså ikke med. Nej, han er special. Det er også derfor, at vi skal virkelig være påpasselige. Men alt det kommer vi til. Nu skal vi... Lad os gå op og se vores... Vi har indsamlet en hel masse dokumenter. Jeg har nogle forskellige ting, jeg gerne vil vise jer. Okay. Hvis I kommer med her. Kom, Gun, hvor op, kom. Han har altså haft... Ja, det har han haft fingre op. Okay, så det herinde, du har beviserne? Ja, kom her. Altså, vi har en masse digitale spor, men vi har også, hvad skal vi sige, på papir. Og vi har indsamlet, eller jeg har indsamlet, og Molle har arkiveret dem. Der har jeg nok for 10 år eller sådan et eller andet, tror jeg. Yes. Men problemet er bare, at der er en masse optegnelser sådan regnskabsmæssigt over, hvad der er blevet solgt, og hvor meget der er blevet solgt af hvad. Men alle de produkter er jo væk nu, fordi fangerne har røget dem, eller sniffet dem, eller hvad ved jeg. Og, altså, chefens navn kan bare ikke knyttes til noget af det her endnu. Så det er det, du skal bruge os til? Det er det, jeg skal bruge jer til, fordi altså, jeg kan ikke bare smutte fra fængslet her. Der er ikke nogen til at dække over mig, hvis jeg er væk. Det er klart. Men hvis der er nogen til at dække over jer... Det er klart. Det tror jeg, det kan vi da godt gøre, drenge, kan vi ikke? Men jeg har en plan. Og tak for opbakningen. Jeg har nogle forskellige ting, jeg har gjort klar op på mit kontor til os. Og Molle, han kan jo komme med, fordi du er kommet der nu. Så føler du, du er klar nu, eller hvad, Molle? Føler det du, gør du jeg. Jeg er så klar. Okay. Jeg er så klar. Godt. Okay, Goon, du skal lige være opmærksom her, ikke? Og lige følge instrukserne. Jeg ved, at nogle gange kan du være lidt spontan. Hvad mener du? Har I snakket om noget, jeg skulle vide, eller? Nej, Brian, du har styr på det. Ja, det skal jeg nok prøve. Vi smutter op på mit kontor nu, og så har jeg nogle forskellige ting, jeg har gjort klar til os, okay? Okay. Kom ind. Altså, prøv at høre, for jeg er fingernem. Du ved det. Er I med? Ja, kommer nu. Okay, kom ind her, drenge. Du skal høre her. Molle, du må ikke blive genkendt, så jeg har først lige lidt... jeg har en forklædning til dig. Det er altså bare... Jeg har lånt en lysrød hat af min mor, hun havde, og en skule regnfrak. Det er lige, hvad jeg havde. Og så har jeg lidt våben til jer. Ej, lad være med at grine sådan. Ej, lad være. Hold kæft, man. Dreng, I bliver nødt til lige at tage det her seriøst, der. Ja. Er den forkert, eller hvad? Nej, du, jeg tror, du har vendt den rigtig nok, men det ligner pisse. Ej, lad være. Nej, Molle, du ser så bare godt ud. Gud, stop så. Brian, jeg sagde, du bliver nødt til lige... Yeah. Ja, jeg har også lidt mad. Brian og Gud, I ryger lige på... Ja, det kan jeg godt tage. I får lov at holde æblerne. Skal vi bare have æbler? Ja, jeg, Molle, du holder bøfferne, tror jeg. Ja. Kæft, den flot. Ej, jeg kan sgu da ikke have den der hat på. Det er mærkeligt. Ikke man kan ikke genkende dig med den på. Det nej, kan det love dig. Kan jeg sgu da klar over. Jeg ligner sgu da. For helvede. Jeg ligner sgu da. Ej. Det har ikke, det er jo ligegyldigt på nogen her efter. Gud, hvor? Nej, jeg troede for roligt, var det ikke. Forstår I ikke, hvis ikke vi gør det her, så er det slut. Så er det slut med os alle sammen. Ja, vi har forstået det. Jeg vil da gerne ligne en gangster alligevel. Jeg altså, vil da ikke ligne en omvandrende vagina, altså. Jeg har altså en vagina. Ja, jeg gør så. Du ved, du har et fucking jakkesæt på, der er lavet nylon. Det er smidt suit, eller hvad? Det koster 200 kroner. Ja, jeg købte det faktisk. Du er mere gangster med det der på. Ej, der vil jeg nok sige, der fik faktisk fat i noget af det rigtige. Ej, nu skal det okay, det er også, det er lige meget. Det er lige meget. Okay. Ja. Nej. Det. Molle, tag dig sammen. Du får det, ja. Du har den, og det er hvad du har. Så kan du kræfte med selv finde noget så andet. Så må jeg jo selv arbejde med det, yes. Okay, hør efter her. Ja. Det er vigtigt det her. Jeg har planlagt det her i månedsvis, okay? Okay. I aften, klokken 3 på havnen. I friheden selvfølgelig. Ja. Ankommer der et tog, og på det tog er der en container, og den container, der er en masse, jeg ved ikke hvad der er i, altså normalt så plejer de at sende en masse, det vil være fyldt med bamser eller sådan et eller andet latterligt, men i de bamser er der stukket op, hvis I forstår hvad jeg mener, der er stukket op poser med ren kokain, som bliver ført ind i fængslet og fortyndet. Og det er solgt videre til fangerne. Nej. Altså, må jeg lige spørge noget? Er der oppe i røven på bamserne?
Hvor vil du ellers putte dem op? Det er bamser. De har ikke noget, bamser har ikke nogen røde. Altså, det er bare op i bamserne. Det tror jeg, vi Det er egentlig... Jeg kommer til at se Bolles hat igen. Så, siger manden, der ikke har noget tøj på. Siger det bare. Du, nu tager du det sammen. Ja, stop så, ikke også? Hver gang du kigger på Bolles hat, så... Det ved jeg ikke... kigger på noget andet. Okay, vi er klar. Kokainen er inde i bamserne. Det siger vi bare. Okay. Kokainen er inde i bamserne. Det er også ligegyldigt. Og nej, I skal ikke ud og skaffe kokainen. I skal ikke tage noget af det. Ej. Hvis der mangler noget, så finder de ud af det. I må ikke blive opdaget. Hele pointen er, at chefen, han stoler ikke på nogen. Chefen stoler ikke på nogen overhovedet. Og slet ikke, når det gælder kokain til flere millioner dollars, som bliver sendt ind. Så han kommer selv til at være der og tage imod det. Og alle hans bodyguards, hvad han ellers har, kommer selvfølgelig også til at være der. Men hvad er det, du vil have, vi skal gøre? Det kommer jeg til. Okay. Det I skal, det er, I skal tage det her kamera, okay? Og så skal I tage billeder af det. Jeg tror ikke det er så godt, hvis du holder. Måske skal du give mig kameraet. Ja, jeg kan godt tage billeder. Ja, men jeg tror måske, du skal give mig kameraet. Bare så vi ikke lige kommer til at forlægge det. Det er ikke sådan nogle billeder, vi skal have taget, Gunn. Så. Nej, det er... Godt, Brian, du holder kameraet. Jeg har kameraet. Okay, klokken 3 nat. I det forstår I, det kan I Vi med. Container 2. I bliver nødt til, I skal bare være der, og så skal I tage nogle billeder af, at de kommer og henter det. Og med de billeder, der har vi lige pludselig noget på chefen, og så har vi noget at forhandle med. Okay. Og så skal vi, så tager vi den videre derfra. Jeg har en plan for det, okay? Men indtil videre, så er det bare, hvad I skal vide. Og så selvfølgelig, altså... I skal passe på, at I bliver fanget, så har jeg jo ikke noget med det her at gøre, vel? Så er det bare jer. Så hænger vi på den. Nej, men der er jo ikke nogen grund til, så har jeg jo ikke nogen chance for at kæmpe videre uden jer. Så I har jo kun interesse i, at min deltagelse i det her bliver holdt hemmelig. Men du vil gøre alt for at redde os, så... Ja, præcis. Det er det, ellers så kan jeg jo ikke være... Så skal jeg nok få en løsning på det. Så trækker du fingeren ud, som man siger. Så kender vi dig igen. Hvad siger han om? I forstår ikke, jeg er travlt. Klokken er 11:30. Hvornår var det, vi skulle være? Vi skal se at have jer ud af fængslet. Jeg har arrangeret, at der står bussen klar, der kørte jer ind. Den er klar til at køre ud nu. Skal vi ud af fængslet? Gud, nu skal du forstå. Vi skal bare lige gøre det her. Molle, hvor løber du hen? Hvad? Jeg skal bare lige se, om der var clear her. Ja, slap nu af. Lad mig nu mig lige løbe først her, ikke? Vi er frie! Nej, men det er Gud. Vi er jo ikke fri, vi skal afsløre chefen, og så bliver vi fri. Prøv at høre her. Det her er altså alvor, det her. Der er ikke nogen, der er fri, Gun, okay? Hvis du bliver fundet derude, så har jeg ikke noget med dig at gøre. Og så er det slut, så får du dødsstraffen. Hvis I bryder ud igen, så får I 100% dødsstraffen. Ja, det er det nok. Så får I ikke lov til at leve mere. Vi skal jo dø alligevel. Molle, tag nu sammen. Det er jo det, vi prøver at undgå. Præcis. I bliver fundet, de kommer til at sætte alt ind på at finde jer. Jeg bliver nødt til at vide, om jeg kan stole på jer. Du kan stole på os. Du skal bare lige forstå. Prøv, hvis vi ikke gør det her, ikke, så kommer vi til at være på flugt resten af vores liv. Okay? Eller bliver lagt ned i vandlåsen. Ja, du er ikke ned i vandlåsen igen, vel? Fandme ikke ned i vandlåsen. Så skal vi stoppe ham, chefen der. Okay, så har vi travlt, okay? Bussen står klar derude. Lad være med at tiltrække jer opmærksomhed. Vi skal bare derud nu. Gunde, det betyder, du skal ikke hoppe og springe og råbe. Okay. Nu siger du, at jeg ikke skal have noget opmærksomhed. Skal jeg så ikke tage hatten af? Ej, hvor er det Nej. Den hat så. Skål for helvede. Den hat. Let's go, boys, kom så. Og nu er I med? Ja. Kom så, gutter. Kom her. Fuck, jeg bliver træt af at løbe. Gå til bussen her. Sej bus. Hvem skal køre? Nej, Gunn, det er nok ikke lige dig, der... Sæt du dig ned bag os der i bussen, og så hvem af jer skal køre den? Jeg kan godt køre den lige. Altså, jeg kan altså ikke køre sådan en. Jeg kan sgu heller ikke. Den er sej. Den kører jeg bare. Bare kom, jamen, bare vent, så kører jeg. Jeg skal fandme ikke køre med ham der. Så den her kører mere end 40 km i timen, så det går altså ikke. En af jer, I bliver nødt til... Altså, der er ikke andre muligheder. I kan der må sgu da være et eller andet, altså. Har du ikke en cykel, eller hvad fanden vil jeg? Altså, løbehjul, et eller andet. Skateboard. Rulleskøjt eller noget. Ja, jo... Jo, men så kom... Men I skal lige... Rulle... Jeg har de her... Vi har lige købt tre splinter nye motorcykler. Pas, lad nu lige være guld. Lad være guld. Du må ikke riste. De er splinter nye, okay? Hvor tager vi ikke bare dem her, så? Hvis vi bruger bare dem. Så er det mig, der går ud over i... Ja,
Gud, du ser sygt sej ud på den der. Fuck, du ser gangster ud, det, mand. Det er sidste udvej. Det er Gud, nu er jeg der. Gud, slap nu af, jeg har... Den ser ud som en nem, man kan køre. Det er jo efter Brind. Ja. Den sidder godt her. Hvor var det, du skulle hen? Vi skal til havnen nede i Friheden. Hvordan kommer vi til Friheden? Vi skal være der klokken 2. Nej. Nej, klokken 3. Pis, ja, okay. Det var så klokken 3, ikke? Ja. I kommer, havnen ligger i den nordlige... Jeg har kameraet. Havnen ligger i den nordlige ende af byen, okay? Hvordan kommer vi til byen? Ja, det ved I sgu da godt, men lige ud her, og så til højre. Okay. Lige ud til højre, okay. Ja. Øen efter, I skal være tilbage her til inden klokken 6. Der er hvis ikke I er her, så har jeg ikke noget med det at gøre, og så bliver alt sat ind for at finde jer, og så er det slut. Ja. Så er det dødstrappen, okay? Bå, freak, vi har den her, bare rolig. Yes. Stort på mig. Kom, så ruller vi ruller af, ses. Jeg skal så ikke. Ah, kuglen er hoppet af, idiot! Ja, det er det, mand! Born to be wild!